Hej, mit navn er Daniel, og jeg skal spise den her. Kom så. Ind med den. Kom så. Kan du sidste? Jo. Du kan godt over den side. Kom nu, den anden side. Ja, den er der. Hvor er det klamt. Nej, man må ikke drikke. Lad ham da drikke. Nej, må ikke Prøv så drikke. op. Ind med det. Hvad sagde du? Ja, det smager glad. Det er jo ikke nede i maven, du drikker. Prøv at tage med til Smager alt. Det smager herligt. Det er så tørt. Tabt. Smager det? Det smager det. Vi kan jo finde nye mænd, der tager mig så. Det er sjovt, det griner. Smager det? Det er så tørt. Smager det, Ding? Ding, smager det? Det kan nok være. Det er bare tørt. Smager det, Ding? Puster bare sådan ud af Ding, det der. smager det?